du se, hvordan man kan gøre en by fuldstændig fri for skrald. Det her er det nye pantsystem på indgangskaffekopper i København, som New Loop har vundet. Det er nemlig sådan, at når jeg har købt sådan en New Loop-kop, så er der pant på. Jeg har simpelthen betalt penge for at få lov at bruge den her kop, ligesom du kender med pantflasker og dåser og sådan noget her. Og du skal selvfølgelig have de penge tilbage. Lige der står der en automat bagved det der skilt herovre. Der skal også en automat. De står i København. Du skal nemlig finde det, der hedder QR-kode på koppen, for at kunne få dine penge tilbage. Det er super let. Du skal bare lige prøve det første gang. Først så skal jeg scanne den QR-kode, der er på automaten. Det gør jeg nu. Og nu skal jeg så scanne den her QR-kode, der er på koppen, så kan jeg få mine penge ind på mit kreditkort. Så jeg har scannet automaten, og nu skal jeg så ned og scanne min kop. Det her, så åbner den bare, popper op, så tager jeg min kop, putter ned, og så lukker jeg igen. Og så bliver den vasket og genbrugt i hele stand. Det er det, der hedder reuse. Sådan, så fik jeg mine penge tilbage på mit kreditkort. Og det kan vi gøre over hele København, det her. Det kan vi gøre med alt pizzabakker, salatskål, alt. New Looper og alle mulige andre kan bruge det her system, og det er på den måde, vi kan gøre København fuldstændig skraldefri. Og det er en teknologi, vi kan eksportere til hele verden. Det kan blive en helt ny industri. Er det fantastisk? Det er den farve nye verden. Den er her lige nu.